Raymond kalder. Hvad tid skal du gå? Lige om lidt. Og du rækker. Du rækker med honning. Tak. Det skulle ikke tage mere end et par dage. Men du ved, hvordan det er dernede. Der er ikke styr på noget som helst. Man laver en aftale, den bliver ikke overholdt. Man skal mødes med nogle personer, og så viser sig, at de personer slet ikke eksisterer. Så hvis det trækker ud, så har jeg brug for, at du tager ned til huset med noget vand. Hører du, hvad jeg siger? Du er jo bare stille noget ekstra vand dernede, eller køb en dunk. Jo, men jeg ved aldrig, om det hele bliver drukket på en gang. Det kan jeg ikke. Hvad snakker du om? Du får mig ikke til det. Så meget blødt, det brødder. Sig mig gerne fuldstændig hjerteløs. Nej. Jo, du er. Nej, det er. Jo, du er. Jeg går ikke ind i dit klamme hus. Hvor herre har bevaret sig. Vil du mere til? Ja, tak. Kom.
En foton, den har en masse, så længe den bevæger sig med lysets hastighed. Og det kan man påvise ved, at den bøjer sig, når den passerer et massivt legeme, som for eksempel en stjerne eller en sol. Når den ophører med at bevæge sig med lysets hastighed, som for eksempel når den er på vej ind i et atom, så er det en bølge. Og der ligger heller ikke en masse døde fotoner og flyd rundt omkring, som der ville gøre, hvis det var en rigtig partikel. Det er altså ikke særlig sundt mad for et barn, det her. Nej. Men det er jo heller ikke særlig sundt at bo i en fugtig og meget beskidt kælder, vel? Hør jeg. Du har så meget tid, at du skulle tage at bruge det sådan noget fornuftigt. Du skulle tage at læse op på din matematik, eller din dansk, eller din historie. Du kunne blive bedst i din klasse, hvis bare du tager det lidt sammen. Så altså, bruger du al din tid på at skrive breve og lave tegninger til din mor. Kan du ikke se, at det spilder tid? Brug tiden til noget fornuftigt. Jeg har en bekendt, ikke? En vældig sød fyr. Han er ikke særlig meget mellem ørerne, men han er en flink fyr. Og han har spurgt mig, om jeg vil gøre min tjeneste. Og han siger, der er lidt penge i det. Ikke noget at skrive hjem om, men kom lidt ud og rejse, møde nogle mennesker. Du. Og jobbet det går ud på, at jeg skal hente et papir nede i Bahrain, eller hvad det nu hedder, nede i Tjekkiet et sted. De skal herhjemme, og så skal de arbejde lidt i, hvad skal vi sige, underholdningsbranchen. Men min ven, ja, han er jo bekymret for, om jeg kan finde ud af det. Han tænker, kan han jo også finde ud af en rigtig pige?
Og kan han nu også finde ud af at møde dem på det rigtige sted? Kommer han nu med dem hjem til tiden? Det er ikke særlig meget tiltro, han har til mig. Kødmunge tror, at han glor en omgang, da jeg lige pludselig står der 2 dage, før vi har aftalt. Værsgo, min ven, her har du dine damer. Hvad i helvede laver du? Er du idiot? Ved du ikke, der er bevæbnede vagter over det hele? De skyder ved mindste bevægelse. Nu skal du høre. Organisationen, den er meget farlig. Det kan godt være, at jeg er en af lederne. Nogle vil måske endda sige, at jeg er lederen. Og så er der dem, der modarbejder mig, men det er lige meget. For på trods af, at jeg er en af lederne, så har organisationen sine regler. Den har sin egen mekanisme. Og jeg kan ikke bare lade dig gå, selvom jeg fik lyst til det. Forstår du det? Selvom jeg gerne ville. Og når nu din far har lånt alle de penge, han har lånt, så har han gjort noget virkelig dumt. For de her mennesker, dem skal man ikke tire. Man skal ikke være uforsigtig, som din far har været. For så bliver man straffet. Og det kan jeg ikke stille noget op imod. Så nu må vi bare håbe på, at din far, han får betalt de penge, han skal betale. Men det gør han da sikkert også, tror du ikke? Han vil da gerne have sin lille skattepige hjem igen, ikke? Men mindre selvfølgelig, at du har gjort et eller andet, der har gjort ham træt af dig. Har du det? Hallo? Jeg troede ikke, der boede nogen. Hvad siger du? Huset har stået tomt i lang tid. Jeg troede ikke, der boede nogen. Jeg hedder Karlberg. Karlberg. Jeg hedder Astrid, og jeg bor i det røde hus ned ad vejen. Er det dig, der har købt stedet? Ja, det er et lille investeringsprojekt. Ja, det trænger også til en kærlig hånd, som man siger. En gang var der et ældre ægtepar, der havde det. Yeah. Først døde han, og så døde hun. Ja, ja. Og siden har der været herværk og ting og sager herude. Nå, okay. Har du børn? Nej, vi er bare min kone og mig. Men ja, vi skal jo ikke flytte ud. Det er som sagt bare et investeringsprojekt. Okay. Ja. Jeg vil gerne give en kop kaffe, men det er et værre byggeråd derinde. Ja, nej, ellers tak en anden gang. Det vil jeg gerne. Jeg er på vej ned til min søster, som bor nede ad grusvejen. Jamen, ja. Hun venter mig. Men ellers tak. Men så have en god dag. Ja, i lige måde. Hej hej. Hej hej. Ja, det gik svært.
Værsgo, kom ind, træd indenfor. Tak. Kom ind, bare i slottet. Bravitschka, ladies. Nå, ja, så får banket en fest. Kom ind, ladies. Der må hun vide, hvor glassen er, ikke? Jo. Turbo. Can we please have a glass? Yeah, glass. We have glass most. Hvad, du gin, ikke? Jo. Du drikker bare. You want the beer? Not beer, please. Can we have some vodka? Vodka! Some vodka, vodka, come on. Cheers, ladies. Nu strabi. Skål. Skål. Ciao, ciao. Ciao, ciao, skål. Okay. Kom nu her, Petruska. Sæt dig på fars skød, ikke? Okay, det er allerede grænse. Jeg er sgu spændt på, hvad de har tænkt sig at gøre med dem, når de først får dem. Hey. Men den business, de har dernede på landevejen, jeg er så ved på, at de er tomlet tilbage til Tjekkiet en længe. Hvad fanden skal de så lave herude på Lars Tønskes marker? Hallo, så bør vi under os. Ja, her er ikke en tegning. Nej, det er der. Jeg synes, det er ikke rigtigt. Ja, nej, hvem er det? Nej, mig, der er tænkt. Det er der, hvor du er, der kunne vi ikke have, måske. Jeg aner det ikke. Det lyder som ren nonsens. Slipper nu, skal du huske, skal du huske, skal du huske. Jeg snakker med min mor. Organisationen er ved at være godt træt af dine forældre. Hvis de ikke vil betale, så er der ingen grund til at snakke med dem. Men jeg tænker, at jeg ikke må få en kuglepind eller noget. Okay, jeg kan måske overbevise det. Ja, slet ikke holde ud. Undskyld. Har du stadig ondt? Ja, lidt. Så lad os prøve på en anden måde. Kom.
Ja, du skal fandme ikke spille entusiastisk for min skyld, vel? Her kommer jeg med kylling. Hvad fanden er det, du laver? Kom her. Kom her!
In the bad heart, I thought mine.